Hej og velkommen til 2G1A Tutorials. Mit navn er Asker, og i dag skal vi kigge på, hvordan man kan lave Garry's Mod-filmen. Og vi skal få to personer til at agere samtidig, selvom vi kun er en person, der optager filmen. I skal ikke tage det her eksempel seriøst. Overhovedet. Hej. Thank goodness. Okay, så måden jeg vil lave det her, den her lille korte scene, I så på før, som også kommer til at blive den, jeg laver nu, det den kan ligesom vise, den hjælper jeg ligesom til at lave altså klippen nærmest. Fordi den viser ligesom alt det, du skal bruge for at kunne, agere med flere personer på en gang, selvom du kun er en. Så det første, man vil gøre selvfølgelig, det er at sætte kamera. Jeg har sat knappen til H, og jeg har ligesom valgt en god rød side her. Vi lader ligesom om, at ham den anden person står herovre. Og igen, hvis der er nogle mærkelige formuleringer eller andet, jeg ikke helt er med på. Hvis der er noget, så er det fordi, at det færdige resultat, ser, det er det, jeg laver nu. Så jeg ved faktisk ikke, hvordan det kommer til at blive. Jeg har downloadet sådan en addon, der hedder Empty Hands. Jeg skal sørge for at lægge et link i beskrivelsen. Hvis der ikke er et, så sig det bare til mig. Og så kan man jo se her, så kan vi få, jeg ved ikke lige, hvem det skal være, der kommer til at gående her. Det er en citizen. Jeg vil gerne lige have, at det er en anden character. Og så jeg trykker C, trykker Player Model. Og så vil vi gerne have, lad os se. Det er bare lige et eksempel på, at man godt kan ændre. Så vi tager ham her, mailen og 7. Så har jeg lige en kommando til at dræbe mig selv. Det er bare bind I kill. Konsollen kan I se på internet finde en tutorial på, hvordan man åbner den. Det er ikke lige noget, jeg har tænkt mig at gå i dybden med i den her video. Så nu kan vi se, hvordan han kan gå her. Dormefiskeren. Så der ser jeg, hvor MC Hans kommer til. Men hvad er det her hernede? Det her noget skal vi have væk. Og måden man gør det på, det er at du igen trykker C. Drawing, draw HUD, og så kan du gå tilbage igen. Og så er det så her, hvor vi kan begynde at optage. Okay, det jeg har gjort ved det næste klip i scenen her med vores person her, der kommer hen, det er lige at sætte Kleiner her. Han skal nemlig lige hjælpe mig med at finde ud af, hvor jeg skal stå henne, når jeg stopper. Han er ligesom med til at hjælpe med at finde ud af det, men han er der jo selvfølgelig ikke. Han er en anden person, når vi optager. Han er bare lige til hjælp. Så vi går lidt tilbage her. Vi har sat kamera. Det skulle vi være klar over, hvordan man gør. Find lige ud af, hvordan han gik før. Så vi får en ordentlig gengivelse. Og så optager vi bare. Godt. Det jeg gør nu, det er, at jeg vil sætte mig en person her. Så jeg lige kan finde ud af, hvor det var henne, at han stoppede. I kan se her, det er lige meget, at det er Kleiner, fordi når I ser filmen, så er I udmærket godt klar over, at det ikke var ham. Men vi skal så lige finde ud af, hvordan ham her stopper. Vi skal bare vide, at han skal stoppe, ja, cirka her, siger vi. Og det tror jeg godt, jeg kan huske i hovedet, så derfor behøver vi ikke at gøre mere ud af det. Hvad vi så til gengæld skal, det er, at vi skal gå over og skifte over til Kleiner. Vi har Kleiner her. Vi kan gå ind og ændre player model efter, så vi får en rigtig farve, håber jeg, for ellers så må vi. Ellers er det der, hvor man skal ændre farven her, og det vil jeg selvfølgelig ikke, for jeg har ikke lavet den her optagelse endnu. Men så står vi og lader lidt som om, at lad mig se her. Ligesom lader som om, at vi står og kigger lidt på ham og den slags. Bare lige for at virke lidt mere naturligt, i stedet for bare en PC, man har sat. Så vi kan lige begå simmer igen, så vi får ja, Kleiner, han står og kigger på mig. Så kan vi gå herover igen, og så kan vi begynde at optage. Så vi ser, at alting er korrekt. Jeg ligner sgu ham på en prik. Vi er tre kloner. Okay. Godt. Nu skal vi lidt til den tricky del af den her tutorial. Det er nemlig, at vi skal have lavet nogle characters, der nogle characters, der kan reagere med hinanden. Og der vil vi gerne have et kameraskift også. Men først skal vi lige have sat vores characters, og det er ret træls. Jeg vil lige for ordens skyld gemme, fordi før, da jeg optog det her, der crashede den. Og det er ret træls. Og det kan jeg også gøre ved at trykke Q, saves. Tryk save game, og så er jeg klar til at loade til hvert tidspunkt, I skulle være i gang med noget. Og det er rigtig vigtigt at gemme, fordi der er ikke noget værre end at miste et eller andet, man har lavet undervejs. Vi kan lige rykke ham her til siden. Vi ved nogen godt, at de skal stå sådan på lige med hinanden. Så vi tager lige fat her i hans bryst.
Så prøver vi at sætte ham sådan nogenlunde normalt. Det, her er det selvfølgelig meget, meget godt. Man skifter lidt mellem de vinkler, man ser fra, så man får den bedste positur. Eller virkelig, hvad du kalder det. Ja, jeg ved ikke om det er et ord. Nå, pyt med det. Så sørger vi lige for, at han bliver sat ordentligt, så vi kan lige trække lidt i hans bryst og sådan noget. Jeg tror faktisk, nej, jeg ved ikke om det tutorial stadig er der, men det var den en gang i Garry's Mod, sådan noget med, hvordan man gjorde de forskellige ting. Det er meget hyggeligt at se en gang imellem. Det er også nødvendigt, fordi spillet er rimelig svært, nogle af de ting, man kan med det. Som for eksempel det her, det er ikke det letteste. Jeg har spillet Garry's Mod i 1000 timer, og det er ligesom det, jeg kan komme op med det her. Håber I synes om det faktisk. Det var så ikke kun det her, jeg har lavet, kan man sige. Det er lige meget med ansigt og den slags, for det vi skal bruge her, det er egentlig bare et håndtryk. Og det bliver lidt sjovt at lave her, ved jeg, fordi vi skal nemlig have to hånd og sådan noget, der reagerer med hinanden. Jeg ved overhovedet ikke, hvordan det kommer til at blive, men I kan se, hvordan her. Normal positur, du vil, han står måske lidt smart, det kan jeg ikke sige. Det er okay, at man klipper lidt, altså, at det ligesom, wow, hvad er det, jeg har fået lavet? At han ligesom, han behøver ikke, at det behøver ikke være alt sammen blødt, bløde bevægelser, sådan noget, som en eller anden animation. Det må godt være lidt klippig. Altså, jeg er meget inspireret fra ham, der hedder Das Bullshit. Han laver The Game of Idiot Box. Ligesom da jeg baserer den her tutorial på, lidt derhen af, bare på min egen måde selvfølgelig. Jeg er ikke lige så højt level som så højt level på hans niveau. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal gå ind i Games. Vi går ind i Garry's Mod. Og så går vi ned til, at vi finder den, der hedder Player. Og så prøver vi at klikke på den her plus-tegn. Finder vi Group 1. Så skal vi finde ham her. Og så mener jeg, at man kan farve lidt på ham. Det gør man med Color. Og så vælger man den farve, man havde. Men det virker til synligheden ikke på det her. Og vi lader bare som om, at vi havde samme farve som... som vores karakter. Det er en lille fejl, der kan ske, så det er noget, man skal tage højde for. Ellers tror jeg måske, så kan man... Okay, den er der ikke. Ellers så plejer man at kunne finde hende under models. Ens spiller. Men så tager vi ham lige i brystet her. Flot. Godt, han er på keep corpses, for ellers så ville han sidde fast der, og så var også scene basically ødelagt. Nå, men vi finder ligesom samme sted igen her, hvor han stod. Og det er en meget langtidsskrevende proces, prøv at se, det er bare én scene, og det var 2 sekunder eller sådan noget under det. Så det er en meget krævende proces. Der er også et stop motion mod, kan man sige, som hjælper dig lidt med det her, sådan, så du kan få noget mere bevægelse, og der vil du måske tage bedre i stedet for med nogle af tingene. Lad os se, jeg tager lige fat i dig. Han skal lige stå lidt imødekommende, det skal ham her og Kleiner også. Jeg håber ikke, den her tutorial bliver for lang for jer. Det jeg skulle bare gerne give jer en god fornemmelse. Jeg vælger præcis at få alle skridtene med og gøre det sådan direkte med alt, fordi det er meget svært. Nå, vi har ligesom ham her. Han ser lidt smiler lidt. Jeg går ind i faceposer, og så kan jeg give ham lidt... okay. Wow, oh my god. Nej, vi giver ham ligesom nogle øjne her, der... kigger. Det er ikke sikkert, at han kigger på Kleiner, så det vi kan gøre, det er, at vi kan ligesom gå hen og kigge på Kleiners syn. Og så kan vi højreklikke her, sådan så han følger efter øjnene. Så han ligesom kigger på Kleiner. Og det samme med Kleiner her, så kan han også lige kigge herindad. Han skal måske også lige have en faceposer, så hans øjne sidder fremad. Men han har jo briller på, så det skulle ikke gøre nogen stor forskel. Nu skal vi i gang med selve den her håndtrykning, og den kommer til at... den bliver taget hernede af. Vi behøver ikke at få deres ansigter med. Men så skal vi ligesom... jeg ved ikke, om I har lyst til at lave den her bevægelse på dem begge to. Det kunne være ret sjovt, nemlig. Det tror jeg faktisk godt, vi kan prøve. Så lad os tage fat i ham her. Hans hånd. Drawing. HD skal vi tage fra. Og vi skal tage fiskeren Beams fra. Og så kan vi ligesom lave en bevægelse her. Og det kan godt blive lidt svært, så man skal vælge det rigtige sted, man tager derfra, sådan så bevægelsen ser naturlig ud. Måske vil jeg tage den herfra, og så ligesom lade den køre op. Det er meget, meget besværligt det her. Man skal finde det helt korrekte sted til at lave det her. Men det vi gør, det er, at vi ligesom laver den her
og så klipper vi over til et rigtigt håndtryk. Men lad os prøve det. Godt, så nu har vi ligesom hans del af det. Nu skal vi have fat i ham her, den anden citizens. Så det er, der kan vi jo bare lave sådan noget i retning af det her. Og det kræver selvfølgelig, at man har et redigeringsprogram, der kan klippe og den slags, når I laver det her. Men det er stort set mandatory, når man laver sådan nogle gode film og sådan noget. Så det er noget med Vegas eller et andet, så man kan klippe de forskellige characters ud så flere billeder på en gang. Jeg ved ikke lige, hvad for nogle programmer kan det. Nå, men lad os prøve igen. Tryk, ja, bare optag. Nu har vi ligesom fået de forskellige bevægelser. Og nu kan vi ligesom gå i gang med at sætte dem sammen. Og her kan man bruge lidt længere tid på det. Det er meget svært at få de her til at bevæge sig ordentligt, fordi du kan ikke... ham her kan for eksempel ikke... Okay, han kan bøje sin hånd rimelig langt, men det er ikke altid, at det... at det er lige let, når man gør det med kameraet, ligesom. Så det er noget med at øve sig. For at de ligesom kan give hinanden hånden, så bruger vi NoColide på dem. Jeg kan lige tage mit HD tilbage. Er ikke noget problem i det. Så markerer vi ligesom deres hånd, sådan så de kan ikke kollidere med hinanden. NoColide. Og så kan vi ligesom lade dem give hånden. Og mange gange, så vil du også bruge fingerposer til at lige vælge den rigtige hånd. Til for eksempel at undgå sådan noget som det her, hvor fingeren ligesom går ind. Og han har ikke så mange fingre ham her, så vi kan lige... så det er hans pegefinger, der ligesom kommer galt i byen. Og så nu skal jeg lige sidde lige selv og kigge mig, hvordan det man holder en hånd. Fordi mange gange så er nogle ting, som man gør, måske ikke dagligt, men sådan rimelig tit, kan nogle gange være rimelig kompliceret at lave. Så vi skal lige prøve at se, om vi kan få Kleiners her. Lige sæt hans fingre. Han er lidt mere kompliceret, fordi han er sådan en person, som man følger meget i Half-Life 2. Så han har lidt flere evner. Han skal ikke bare holde et våben, som ham her den anden skal. Og så er det lige noget med at finde en rigtig position for hans hånd. Og det her, det ser okay ud. Man behøver ikke at gå mere i dybden med det. Så trykker man Weld på de her to. Så kan vi freeze. Jeg tror ikke, jeg fik gemt ordentligt. Vi må lige sætte den ordentligt igen. Sådan her måske. Hvordan ser det ud på kameraet? Det ser okay ud, lige på nær ham her skal have drejet sin hånd lidt mere. Og så skal vi prøve at se, om vi kan svejse dem sammen. Og det er lidt svært, fordi nogle af dem de kolliderer med hinanden. Altså deres ligesom deres prop, den er større end det du kan se. Så vi tager lige Kleiners her. Og så kan vi tage ham den anden, og så kan vi ligesom lave den her håndtryksbevægelse. Så lad os gøre det. Lige tage hovedet fra igen. Nu vil vi gerne have lidt tale med i det her klip. Og lyden, vi har tænkt os at bruge til det, regner med. Nu har jeg jo selvfølgelig ikke lavet det endnu. Det jeg tænker, det bliver noget for selve Half-Life. Og jeg fandt et sted alle de der lyde, som de her NPC'er siger og sådan noget. Hvor det var henne, kan jeg ikke lige huske. Men nu skal vi ligesom lave den her hej aktiv bevægelse. Og der kan man godt bruge det jeg plejer at gøre, det er i stedet for at animere hans mund, for det er utroligt tidskrævende. Det er lidt, man ligesom prøver at lave den her bevægelse, så kan man sidde og rode med de her også. Meget kompliceret. Jeg plejer ikke at gøre det så tit. Man kan måske på den her, der hedder blowing. Jeg kan se, den virker ikke så godt på ham her. Nej, så ser vi bare default. Det ser så ondt ud. Så vi bare prøver at lave en lille bevægelse, som stadig ligner, han siger hej. Så tager vi fat i hans hoved, og så begynder vi at optage. Jeg vil faktisk gerne også prøve at få noget reaktion med fra ham her side. Så det vi kan gøre, det er, at vi... nu skal vi til at tage billeder. Og der trykker vi lige på kameraet. Trykker H. Så vil vi gerne have munden med, fordi det der sker, når vi bruger den her blowing, det er, at hans ansigt kommer til at blive... skal se, det er mærkeligt. Men hvis man gør det modsatte vej, så får man ligesom de her brillerne falder ned. Det ser lidt sjovt ud. Så vi starter med at tage et basebillede, som vi kan bruge til bruge det som så vi kan klippe inden derinde. Skal jeg nok vise jer. Så starter med at tage et billede. Så vi beholder egentlig bare den her på os. Så kan vi lige kigge her.
Kan vi rykke den lidt herned, sådan her. Det er stop motion, kaldes det her. Så tager vi et billede igen. Igen på hans karakter. Og så til sidst, så skal vi have... Nej, vi skal have en del billeder. Sådan her. Og han ser selvfølgelig stadig greeting ud, ham her. Jeg ved endelig ikke, hvordan det her kommer til at se ud. Wow, det der, det er altså bare for... Det er ikke naturligt. Men det er sådan noget, man kan. Og det var en lille kort stop motion scene, man kunne lave. Ja, altså jeg plejer normalt bare at bruge mine characters til at enten at tale, eller ligesom at udføre mine handlinger. Jeg plejer ikke at bruge NPC'er til at lave alle de der animationer. Hvis der er nogen, der går med et våben, så vil jeg selvfølgelig gå ind og vælge et våben, man synes ser flot ud. Ikke et askervåben, som jeg har lavet her. Wow. Skyder med harbordkugler. Så vil jeg i stedet bruge, altså I kan se, hvordan han holder ikke så godt. Det ser ikke så pænt ud. Så vil jeg i stedet for tage et våben, som faktisk de her Firearm Source våben, som ser lidt bedre ud måske. Få nogle skud med der. Nu kan jeg desværre ikke lige få det her Iron Sight væk. Men så vil jeg bruge de her characters til ligesom at udføre de her handlinger. Det er sjældent, jeg bruger alle de her animationer og sådan noget, men de er gode til ligesom at skabe mere dybde i ens film. Man kan også gå hele vejen, og så i stedet for at animere, altså bruge ens fiskeren til at bevæge sig med, så vil man bare tage billede for billede. Og så kunne man få en bedre animation, men det tager bare rigtig lang tid, og det er tusindvis af billeder, du skal arbejde med, hvis du har en rigtig film. Hvis du forestiller dig 30 billeder i sekundet, hvilket jeg ikke regner med, at du gør, fordi det er rigtig meget, det er sådan... Og det skal du tage billeder med hver gang, for bare et enkelt sekund. Men nu skal vi ind og kigge på redigering, som også er et vigtigt aspekt for den her lille optagelse. Okay, så jeg har lige fyret Sony Vegas op, og vi er klar til at skulle klippe. Jeg har lige indlæst alle de her filer, vi har brugt til at optage. Og et pro tip: når I optager, så lad være med at have mikrofon på, for I vil gerne have lyd fra omgivelserne med. Så I kan høre mig, der klikker på mine mekaniske taster, når jeg optager det her. Den første ser okay ud, men lad os få klippet lidt i det, så vi kan starte lige med at lave en fade. Det ser altid flot ud, når man begynder et eller andet. Vi får en lille idé her, så kan vi her måske klippe, sådan så vi får en flydende bevægelse i klipningen. Det der ligesom sker, det er, når jeg klipper her, det er at jeg vil på i hvert fald på ingen måde gå hen og at ligesom lad den fortsætte hele vejen ud, sådan så at vores person er ude for billedet, når billedet skifter. Det er bare en god klipperegel. Vi kan måske endda få noget bevægelse i det, sådan så det passer med, at når han bevæger sig... Nu ved jeg godt, at han løber i det ene, og det gør han ikke i det andet. Men her vil vi så klippe, fordi så passer det med hans ben. Det er sådan en ting, man kan lægge mærke til. Så kan vi... det ser ret klart ud, men... det ser ikke specielt godt ud, men så kan man så... når han står herover og er gået herhen, så lige give ham nogle sekunder. Og igen, det kræver et redigeringsprogram, som kan finde ud af at maske ting, så det, vi er oppe i nogle lidt dyre programmer. Men det her, det tager så også ret lang tid, og hvis man gerne vil lave sådan en her film, så man kan godt slippe af med det, ved ikke at bruge det, men det går nok. Skal vi se, det er jo samme sted jo. Så det vi skal gøre nu, det er at vi skal klippe. Vi skal faktisk... Nu har jeg desværre ikke et billede længe nok af ham her, den anden fyr. Jo, måske har jeg det. Men det vi så gør her, det er at vi skal have masket ham ud. Så jeg går lige klikker ind på den her. Undskyld hvis jeg går lidt for hurtigt. Jeg klikker på Event Pancrop. Jeg laver lige et nyt video track. Det ved jeg faktisk ikke hvorfor jeg gør. Jeg kan bare godt lide at have noget rum heroppe. Men så kan vi ligesom gå herhen til ligesom... Så vi kan se, hvor ham her Kleiner ender med at blive. Så kan vi gå herned i, det skal jeg lige vise jer, for det kan I faktisk ikke se. Det er fordi, jeg har to skærme. Så har jeg klikket på den, ikke? Event Pancrop, som vi så før. Så går jeg ned i Mask. Kan lige gå her og klikke på den der. Og så kan jeg markere ligesom det sted, hvor han er synlig i billedet. Og så kan jeg lige gå herned på den anden og trykke delete, sådan så det kun er den her, der kommer til at være der. Og så kan jeg se, der er sgu noget her, der ikke burde være der. Så kan det være, at vi måske lige skal tage noget mere mask med.
sådan her. Vi kan se, hvordan, hvordan den her hånd nu er væk. Og så når vi, vi gør det her. Ja, det er jo så, så kan vi gøre sådan her. Og så vil vi få en, en lille en bevægelse, som om at begge to bevæger sig samtidig. Og det, det er, se hvordan vi har gjort det her, uden at rigtig have, en, have flere characters. Og du kan gøre det med, med så mange som muligt, så længe de ikke overlapper hinandens spillet. Så, så de går hen til hinanden her. Så kan vi lige give nogle sekunder. Og så vil vi gå i gang med at klippe det næste. Så vi kan lige trykke delete. Gå hen og tage den næste bid. Og så skal vi give hinanden hånden samtidig igen. Og det er også når vi har characters at gøre flere ting på samme tid. Så må vi tage det bid for bid. Så vi starter lige med at de er faktisk ikke lined helt op. De gør, de sidder på forskellige måder. Desværre. Men vi kan måske godt slippe af med det. Så længe at vi, at vi laver en, en bevægelse her. Så vi jamen, jeg begynder rimelig tidligt i forløbet. Jeg tror faktisk, jeg har gjort det, jeg gjorde det flere gange. Jo. Det gjorde jeg. Så jeg kan jeg skal bare kigge efter den sidste her. Så det, det er udmærket. Så kan vi lige se, hvornår han, han ligesom laver den her opadrettede bevægelse. Og det er meget godt, man, at man får bevægelsen så snart, så, billed, så snart at billedet bevæger sig. Altså man vil ikke have, at, at de her characters lige så står og, og venter lidt med, med at give hånd og den slags. Og vi skal jo selvfølgelig vælge det sidste, fordi vi regner med, at det, det, den, den sidste, sidste bevægelse er, er den, vi godt kunne lide. Så vi kan lige gå herhen og trække. Så lad os se om vi kan sådan der. Udmærket. Vi skal lige finde det, det sidste clipping point her. Vi vil her se, at de overlapper. Det gør det lidt svært for os at, at klippe. Nu skal vi til at få de her mennesker til at give hinanden hånden. Og til det, der er det lidt kompliceret. Wow, der var lige åh nej, er det en af de der optagelser? Nu skal vi se. Ja, yeah, okay. Jeg tror faktisk gerne, vi vil have Kleiners hånd først her, fordi den er lidt anderledes positioneret end den anden. Det håber jeg stadig går. Vi kan se, at det her det er det sidste punkt, han ligesom er. Når han bevæger sig. Vi klikker på Event Pan Crop. Og så tager vi hernede i Mask. Jeg kan lige trække den herhen. Og så trækker vi, tegner vi egentlig bare den måde, han, han har sin hånd på. Det kommer til at ikke så se pænt ud for den anden her. Og til det der sørger vi bare for at, at klippet er taget hertil eller sådan noget. Og han har selvfølgelig også en mask på sig lige nu. Og den går jeg lige hen og fjerner. Det har I ikke lavet, så det skal I ikke tænke på overhovedet. Det nederste lag skal aldrig have en mask, for det behøver man ikke. Det er mere så de kan få en det er bare så den øverste ikke tager hele billedet som han ville normalt. Så vi stopper egentlig bare her. Og det ser udmærket ud når vi kommer hen til billedet og det hele, som vi gør nu. Nu skal vi hen og finde den her del. Og så kan de lige hilse på hinanden. Kan man bare lige gøre kort, behøver ikke være noget langt. Det vil man helst ikke, fordi det er ikke altid at ens animationer er de bedste. Og så meget godt lige at overlade det til nogle lidt kortere nogen. Og så skal vi lige finde det rigtige hej, som jeg lavede her. Det er nok noget i retning af det her. Vi får en. Og det skal ikke være en hurtig. Så vi går herover. Hej. Okay, godt. Så går vi lige hen til der, hvor den er normal. Så kan vi gå ind i next frame. Så han har lavet det. Og så har vi lige den her korte scene igen. Og så har vi ja, okay. Det var lige en scene, jeg lavede. Don't ask why. Nu skal vi i gang med at finde billederne. Okay, så måden I finder billederne på, det er, at I går ind i jeres computer, lokal disk, programmer, Steam, og det ja, Steam, Steam Apps, Common, Garry's Mod, og Screenshots, og selvfølgelig, den her adresse kan variere ind på, hvor I har installeret det henne. I skal ligesom bare finde ud af der, hvor I har installeret Garry's Mod, så det her det er ligesom det vigtigste, den her adresse, så det andet her varierer det. Så går vi ned og finder det billede, vi har taget. Det er måske ikke sikkert at de ligger her. Jo, det gør de faktisk. Man skal ligesom finde den her bane man har brugt. Og så tager vi egentlig bare de her billeder og lægger ind over. Og de er jo rigtig lange nu. Det er sådan nogle lange billeder som er rigtig kedelige at se på. Og det er ikke sjovt.
Så skal vi bruge vores startbillede nu. Vores construct 006. Det er selvfølgelig bare det første billede, jeg har taget. Så tager vi egentlig bare det her som et grundbillede. Så kan vi sige 007. Kan vi putte lige, skal vi helt ind og scrolle, så vi får så det nærmeste samme billede. Vi kan godt lige give den to frames. Giver vi os lige den to frames. Så kan vi skifte over og fjerne billedet. Så kan vi tage 008. Så kan vi sige dum dum. Og så kan vi sige 009. Dum dum. Og måden jeg fjerner ligesom deler billeder på, det er at jeg trykker S. Nu ved I det. Men nu har vi den her bevægelse, ikke? Ja, men det var næsten slut på denne video. Vi skal lige have en hej. Og jeg går ind på internettet og finder en lyd. For jeg tror ikke, jeg har den liggende nogen steder. Okay, så hvis I gerne vil have de her hej lyder den slags, den fra Half-Life, som jeg meget anbefaler, om man bruger, hvis man har noget med G-mod og Half-Life at gøre, fordi det er stort set det samme spil, samme engine, så kan man jo bruge de samme lyde, så det giver bedst mening. Og jeg har så fundet Half-Life 2 Male Citizen Sounds. Og så kan man egentlig bare gå op og kopiere linket, putte ind i en YouTube to Video Converter, eller MP3 Converter. Her har vi så Clip Converter CC, som jeg skal download. Så paster man det ind, MP3, Continue. Så kan man start, og så kommer man frem til det her. Og så trykker man bare download, og trækker det ind i sit eget dokument. Og nu hvor jeg har downloadet det via Chrome, så kan jeg egentlig bare trække i den her over mit Sony Vegas dokument. Og så får jeg alle de her lyde. Og jeg har selvfølgelig ikke kigget igennem, hvad der bliver sagt af de forskellige steder. Så vi skal nok, vi kigger ligesom på den her lydbølgeformat, ikke? Så kan vi se her, der det var i hvert fald ikke den. Der er rigtig mange lyde her, som man skal kigge på. Og det er selvfølgelig ikke optimalt, at man så er det så her, hvor man kan kigge efter de her dele, hvor man kan sige, der hvor der måske ikke er så lange bølger. Take cover! Og så kan man måske finde ud af, hvor der bliver sagt hej. Men jeg havde som sagt, jeg havde lavet mods før i tiden, og der havde jeg adgang til alle de her lyde. Jeg har lige prøvet at søge på hej. Jeg måtte altså desværre give op med at finde de der lyde. Det var ikke lige den ventetid værd for en enkelt lyd. Jeg havde som sagt de her lydfiler før, men nu kan jeg ikke finde dem, og det er rigtig træls. Så jeg erstattede den i stedet med en lyd, jeg selv har lavet. En lille pro tip, hvis I ser, at vi optager en lyd, så klikker I bare på Ctrl-R. Og så når I er færdige, så trykker I stop, og så trykker I OK. I kan lige se, hvordan det ser ud her. Stop, og done. Og så OK. Så den der, så OK. Så har jeg lige lavet den her lyd. Hej! Og der vil man selvfølgelig måske, hej! Man kunne godt blande dem sammen lidt. Hej! Så man får en over, som om at de her scener, de hænger sammen. Hej! Ja, det kan man gøre. Hej! Så giver det bedre mening, fordi man vil helst ikke have, at det bliver for scenet. Og med scenet, så mener jeg selvfølgelig, at det her scene, der giver de hånden, selvom de normalt burde sige hej i den her scene. Så er det her, hvor man kan hej, man kan blande det sammen, så det giver bedre mening. Men I kan selv sidde og rode med at finde lyden og sådan noget på nettet. Det var en 12 minutter lang video, og jeg gad egentlig ikke at se den igennem for at finde en enkelt lyd. Så det kan I gøre, hvis I har lyst til det. Ja, det er op til jer. I kan bare se, hvordan min stemme her er med, når jeg optager. Nå, men det var slutningen på denne video, og jeg håber, I vil klogere på, hvordan man laver GeoMod-videoer, GarrySmart-videoer. Det er rimelig tidskrævende, kan jeg lige så godt sige. Men hvis I laver dem, så bliver det rigtig, rigtig fede. GarrySmart, så har du så mange muligheder for at lave nogle rigtig gode film, hvis du har lyst til det. Hvis du er interesseret i film, så er det helt klart et godt program, eller et godt spil at lave dem i, fordi du har alle de her muligheder. Tak for at I så med, og I må have en rigtig god dag.